GEXP Gaming her med en 3000 subs vlog, og jeg har ikke taget hatten på i dag, fordi det tænker det var sådan lidt unødvendigt, når vi er ude at rulle. Åh, det er hårdt. Og vi ruller på inliner, vi kan se hernede. Wow. Og vi kæresten, hun er med derom. Det er en pæne fjæs. Det er så sød. Og vi er ude og kigge på naturen. Ja, fordi nu tænker jeg, nu rejer lige rundt. Nu kommer kæresten. Det er fordi nu har vi lige rundet, vi har lige rundet 3000 subs, ikke? Og så tænker vi, så skal vi sgu lave noget, anderledes. Så derfor så ruller vi. Det gør vi tit. Vi skal hjem til svigermor og drikke kaffe. Oh my god, very nice. Hvorfor kunne du filme os, der for jamen, det er sgu også godt. Og der er cirka 6 km hjem til svigerforældrene, så det er en helvedes masse rulning. Men hvad skal vi snakke om i dag? Jeg begyndte at lægge lidt færre videoer på min kanal, og det er den grund, at jeg kan ikke holde til det mere. Jeg kan ikke lægge så mange videoer ud, fordi at hvis jeg skal optage hele tiden, så er jeg ikke til at være sammen med kærestebasen, som løber lige der. Og det er derfor, bare så I ved det. Der er en familie, venner og svigerfamilie. Ja, familie, venner og svigerfamilie, ja. Men jeg prøver selvfølgelig stadig at lægge så mange videoer ud som muligt, ikke? Og jeg har også lige optaget en ny Redstone shit, som kommer ud her de næste par dage. Den her vlog, den kommer ud, når vi kommer hjem engang, tror jeg. Og så er den i hvert fald ude. Og så er mine views, de begyndt at stige helt vildt. Jeg får 10.000 views om dagen. Awesome. Jeg fik faktisk 12 i dag, ja. 6.000? Cirka 6.000 subs om dagen. Og det er jo okay, altså. Det er jeg sgu ikke noget imod. Og jeg ved ikke hvorfor jeg får så mange views. Det må jeg sige, jeg har en hel masse videoer. Jeg kan forestille mig det derfor. Og det er jo rent glad for. Så Yogscast, her vi kom. Vi overhaler jer fuldstændig sygt. God røv. Men ja, vi vender tilbage lidt senere, kan velkommen tilbage igen til GSP Gaming og kæreste, lige der. Og den her fantastiske udsigt, der er herude. Det er mega awesome udsigt. Så der er kæreste derovre. Så fint, skat. Lækker og fin og ja, vi er sgu stadig vej. Hvor langt kan vi tilbage nu, skat? Vi har vel en 3 km. 2,5 km igen? Nej, 2,5. 2,5. Ja, jeg ved stadig godt, at jeg kan gætte på takes. Jeg overgår det. Magter det ikke i dag. Jeg har fri dag, og så tænkte vi, at vi skulle kamera med og optage noget vlog til det hele, ikke? Og der er tjekket noget tjekket ud, altså. Og så kommer kæresten så lige ind i vejen der. Prøv lige at se den udsigt. Nej. Totally awesome. Og ja, det er måske det gammeldags at køre på rulleskotter. But I don't give a fuck. Take it! It's very nice. Så det er derfor vi gør det. Og det er en rigtig god motion af det. Man får muskler i pikken af det, har jeg på at vide. Og det er jo awesome. Ja, pik. Jeg får faktisk muskler i pikken. Men vi ses igen om lidt, når vi kommer lidt videre. Vi lige får udsigten her. Mega nice. Ikke en vind. Velkommen. Nu har vi rullet i 4 timer. Og vi har ikke findet svigerforældrene, så nu prøver jeg at finde hjem igen, men min GPS på min telefon er lige gået i stykker, så Jeg ved ikke, hvor lang tid vi kan holde til at rulle med, så må vi bestille en taxi, altså. Magt, det er sgu ikke rigtigt. Kæresten er nok. Kæresten er også helt færdig. Det er fedt. Hun er fuldstændig død. Og jeg ved sgu ikke, om jeg klarer den hjem igen nogensinde. Eller hvad fanden der sker. Men hvis der sker noget, så vender vi tilbage. Sådan går det, når man har dårlig kondi.